På en bane bag Brøndby Stadion træner Ron Da Costa en gruppe unge drenge fra Vestegnen i amerikansk fodbold. Og det er ikke for børn. Og så skulle vi bare træne hele natten, og faktisk 24 timer. Og ja, vi fik ikke så meget søvn, men fik trænet en hel del. Målet med den hårde træning og disciplin er at få de unge til at bruge tiden til noget fornuftigt. Athletic ability, that's key, because then you're killing two birds with one stone. Okay, I'm looking for his athletic ability, but I'm also looking at his complete social development. Those are the things I want to look at. Og det kan de unge godt se det fornuftige i. Det betyder selvfølgelig, at jeg har noget at lave, efter at jeg kommer hjem fra skole og så videre. Man møder en masse mennesker herude, så det betyder helt sikkert en hel del. Foreløbig har Ron Da Costa trænet flere end 70 unge siden marts 2010, og han mener, at hans arbejde giver frugt. I don't want kids coming here and then it becomes an hour of training and they go back home without learning just football. No, life is about more things. Drengene på holdet ser Ron Da Costa som mere end bare en træner. Som en ekstra far. Han passer rigtig godt på en. Og ja, hver gang der har været noget med en, så kommer han og spørger til en. Hos kommunerne er man glade for det utraditionelle projekt. Det har skabt opmærksomhed, fordi der er amerikansk fodbold for det første. Og så har vi kunne se, at nogle af de unge, som normalt hænger ud i omkring centrene og stationerne, at der har vi jo fået nogle af dem til at spille amerikansk fodbold. Og det har faktisk gjort, at de ikke har så meget tid til at hænge ud. Træningen gavner også de unge skolegang. Han stiller krav ikke kun til træningen, men også til vores privatliv, altså at vi har styr på vores skole og så videre. Han går meget op i, at vi ikke laver ballade og så videre. I Ron Da Costas træningsprogram er intet overladt til tilfældighederne. A lot of people punish without a kid being able to make the connection. And as if you're just trying to get after them. No, so I'll spend time teaching him first, that when I punish him, that he knows what it's for, but then you really get it. Projektet er resultatet af et samarbejde mellem Ron Da Costa og kommunernes SSP-konsulenter. Det vi har prøvet at støtte op omkring, det er selvfølgelig, at vi ved, det er dyrt at spille amerikansk fodbold. Også med at få udstyr. Det ligger jo typisk omkring sådan 4.000 kroner bare for at komme i gang. Så det vi har gjort i Vallensbæk Kommune, det er, at vi har støttet op omkring det, så har vi givet 7 spillersæt. Ambitionerne for holdets fremtid er høje. We want programs to understand that putting in social value does not have to take away from athletic ability. That's all they're going to learn, and they will learn that because this program will set an example. I will focus on social value and guarantee you within the next 3 years I will become Danish national champion.